Jo. Vi skal nok ikke filme så meget mere, vi skal bare lige op og filme lidt i Botanisk Have. For jeg har filmet en time nu, vi skal bare ikke filme for meget. Der er for meget at kigge igennem. Siger vi hej? This is Moby Ride. Mig der Toby. Hvad er du? Johan. Johan. Så er vi Adam. Technical Support, PR, Manager, Joe. Tobalist, a.k.a. founder of the Moby Ride. Han hedder Adam. Første pilot. Race number 1, motherfucker. Gang på. Second dude, han kommer her. Kommer her. Han hedder Søb. Søbalist, a.k.a. bremsespor. Bremsespor op til nakken. Så vi er sindssygt veloplagte til at lave Red Bull Soapbox Race. Og på Botanisk Have, vi glæder os sindssygt meget. Fedt. Vi var lige sindssygt trætte lige tid. Hvordan går processen med bygningen? Det går sindssygt. Vi er lige nu sidder med nogle super cool drenge og piger. Nogle kunstnere faktisk, kan man kalde dem. Der hjælper os med at tegne. Vi har idéerne. Hvis vi lige havde en tus eller papir, så kan vi lave en lille skitse. Sådan her kommer den til at se ud. Det kommer til at være sådan en båd heroppe, hvor der kommer hjul på. Så kommer der til at være styrpult heroppe. Adam skal sidde deroppe. Så kommer det til at være mast og sejl. Og så hernede bagved, det kan jeg også stå, eller selv stå. Stå her ved harpunen. Så kan man stå op her, lige kigge ud. Så tager han sin harpun sådan her. Lang harpun, lige lidt knæk på der. Harpun. Og så bagpå, så spænder vi fast. Laver vi en pind ud, en pind op. Og så bygger vi seriøst en fucking kæmpe val. Sådan der, det er munden. Og der kommer til at være så stor her. Det her er Moby Dick. Den bygger vi så. Og så her på båden. Og så kan vi fucking hurtigt. Og så er det papmaché, alt det her. Det skal bygges i papmaché. Og males og alt det der. Og her kommer sådan en hæve-sænke-sejl på. Her kommer styrpulten. Og her har puneren. God gamle Ismail. Det er sådan, den kommer til at se ud. Det er sådan, vi bygger den. Noget papræn, noget jern, noget flamingo, noget papmaché, noget hønsenet. Og noget vand. Og noget maling. Og så hernede er Red Bull Soapbox-banen. Og så kommer der sådan en sindssyg flyvehop, lige vi skal til at tage her nu. Sådan her, og så kører vi bare lige op sådan her. Og så vinder vi. Oh yeah. Så står der nummer 1 herovre. Altså nummer 1 her. Der er ikke mere farve. Så nummer 1. Det er også nummer 1 Moby Ride. M-O-B-Y-R-Y-D-E. Moby Ride. Det er også. Cykel bagved. Det er Moby Dick. Det er hvalfanger. Ja, jeg kan godt tænke mig de der fætter der. Folk smider tøjet. Folk hælder vand ud over sig selv. Vi drikker Red Bulls, fordi vi elsker det. Fordi det giver vinger. Og så kigger man her på og kigger derovre. Der står crowd derovre. 500.000 mennesker vil stå der. Hele Danmark vil stå her. Og vi vil stå med trofæet. Moby Ride. Så Steven ind for Red Bull. Ses. De andre også. Også jer andre. Men det er mest Steven, jeg glæder mig til at se. Jeg har snakket telefon med dig, Steven. Det var fucking fedt. Jeg glæder mig til at ses i virkeligheden. Vi kan godt arrangere et møde. Vi giver en pølse. På havnsperlen. Over and out. Tak for det. Vi klipper